Trump er en Pokémon. Putin er hans Pokémon-træner. Kim Jong har en sjov frisude. Mette siger get some, get some, get some. Nu tæller Mette til 3. Pløk de mink, når jeg siger det. Mette siger 0 fri vilje. Frem med de håndjern. Nu tæller Mette til 10. Så vil hun høre jer skrige. Nu tæller hun ikke. Nu skal du bare hoppe og løbe din amøbe. Vi ved alle hvad verden har i vente. Vi ved hvem der sidder på posterne i dækning og duk jer. Nu tæller hun ikke. Nu skal du bare hoppe og løbe din amøbe. Nu tæller hun ikke. Nu skal du bare hoppe og løbe din amøbe. Vi ved alle hvad verden har i vente. Vi ved hvem der sidder på posterne i dækning og duk jer. Alle hvad verden har i vente. Vi ved hvem der sidder på posterne i dækning og duk jer. Nu tæller hun ikke. Nu skal du bare hoppe og løbe din amøbe. Vi ved alle hvad verden har i vente. Vi er dukning og duk jer. Nu tæller hun ikke. Nu tæller hun ikke. Skal du bare hoppe og løbe din amøbe, din amøbe, din amøbe, din amøbe. Nu tæller hun ikke. Nu tæller hun ikke. Nu tæller hun ikke. Putin hans Pokémon-træner. Kim Jong har en sjov frisul. Mette siger get some, get some, get some. Nu tæller Mette til 3. Pløk de mink, når jeg siger det. Mette siger 0 fri vilje. Frem med de håndjern. Nu tæller Mette til 10. Så vil hun høre jer skrige. Nu tæller Mette til 10. Så vil hun høre jer skrige. Nu tæller hun ikke. Nu skal du bare hoppe og løbe din amøbe, din amøbe. Din amøbe, din amøbe. Vi tæller hun ikke. Nu tæller hun ikke. Nu skal du bare hoppe og løbe din amøbe. Nu tæller hun ikke. Nu skal du bare hoppe og løbe din amøbe. Vi ved alle verden har i vente. Vi ved hvem der sidder på posterne i dækning og duk jer.